Det er helt tydeligt, når man ser lampen, at den er ikke designet i går. Så den har sådan den der fantastiske kombination af tradition og fornyelse. Hvis man kigger på selve formen på lampen og detaljeringen i den, så er det en lampe, som er klassisk og stilren, men ikke kedelig. Jeg kan huske, at min far kom og sagde, at han havde set en rigtig smuk lampe over en skobutik i Store Strandstræde. Og vi så over og kiggede på den sammen, og kunne begge to se, at den havde noget helt særligt over sig. Så tog min far og jeg til Birmingham og besøgte den her familie. Det var på mange måder et kulturschok at se, hvordan man i princippet producerede sådan et fint produkt i sådan nogle gamle, udbumpede produktionshaller, men samtidig også meget fascinerende med gamle værktøjer overalt. Og hele den her, det emmede bare af tradition og høj faglighed. Robert Dudley Best tog til Tyskland i slutningen af 20'erne, hvor han studerede i Düsseldorf og blev meget begejstret for hele Bauhaus-teorien og Bauhaus-skolen. Hans interesse for formsproget og grundprincipperne i Bauhaus blev yderligere forstærket, da han tog til Paris til verdensudstillingen, hvor han så Le Corbusier og Mies van der Rohe og deres værker. Og på den måde fandt han inspirationen til at skabe Bestlight. Det, der er fantastisk ved den her lampe, det er jo, at den, altså selve familien består af så mange forskellige lampemodeller, at der altid er en lampe, der passer til det belysningsbehov, man har. Det er en lampe, som klæder både sådan en ældre bolig, men man kan også bruge den i et helt moderne hus. Jeg har brugt den i badeværelset, jeg har brugt den i køkkenet, og i børneværelset og i stuen. Altså der er altid en bedstlampe, som passer til det behov, du har. Det, der kendetegner en klassiker, det er først og fremmest et godt design. Så er det, at produktet har en høj funktionalitet, at der er en sikker branding bag, og at der også er noget historie bag det her produkt. Og det har bedstlampen jo, I og med, at den har stået på Schiøtis skrivebord en gang i tidens morgen.